Jeg skal starte med at fortælle om en tissekone. Den sidder hernede på pigen. Og det der, hvor kvinder og piger tisser ud af. Hvis en kvinde skal have børn, skal hun have menstruation først. Menstruationen er, hvor kvinden bløder ud af sin tissekone. Og de bløder cirka en gang hver kvinde. Mænd har en penis. Den sidder her på drengene. Mænd har også noget, der hedder testikler. Og det er noget af det mest sårbare sted på kroppen. Testiklerne sidder her. Hvis man bliver ramt af en bold, gør det seriøst næst. Der er også mange andre betegnelser for ordet penis. Pik, tissemand og diller.